Jakob Kongsmark, du var den, der scorede målet i dag. Hvad synes du egentlig om kampen? Jamen, kampen det var rigtig god, intens og det hele vejen igennem. Fysisk kamp, som vi kan lide det. Dejlig underholdning. I havde jo mange angreb. Det var ligesom om, det knep med at få bolden i kassen. Ja, der var lige nogle uskarpheder imellem. Ja, for I havde hovedvægten af spillet. Hvad mener du om Brastrup Skoles indsats? Det var fint. Vi kæmpede hårdt. Var nogle gange lidt, gik lidt over i vinden, men han, sådan kan det jo gå. Ja, det var svært at komme forbi deres målmand, og der var mange afslutninger fra jeres side. Jeg synes, I gjorde en god indsats. I vandt jo altså også 1-0. Ja. Jeg siger tak for interviewet. Tak skal du have dig. Og held og lykke fremover. Jo, tak.